Hej Pia! Ja. Jeg vil så lave et screencast af min rapport om fordøjelse af fedtstof og stivelse. Ja. Og så vil jeg redegøre for opbygning af kulhydrater og fedtstof, og så vil jeg forklare, hvorfor det er vigtigt, at vores føde indeholder disse makronæringsstoffer. Ja. Og jeg vil komme ind på, først vil jeg komme ind på kulhydrater, som emnerne, som står her. Så vil jeg komme ind på, hvad er kulhydrater, opbygning af kulhydrater, forskellige kulhydrater, og så vores brug af kulhydrater. Ja. Og så hvad er kulhydrater? Kulhydrater, det er forskellige sukkerarter. Ja, og det indeholder blandt andet store dele af kulstof, ilt og brint. Ja. Og opbygning af kulhydrater. Som sagt, kulstof, ilt og brint, og derfor ser kulhydratets opbygning altid sådan ud, at der er et C, og så et X, og så et H og et X, og et O og et X. Fordi det er forskelligt, hvor mange der er C, H og O. Ja. Og så vil jeg snakke om de forskellige kulhydrater, og så vil jeg snakke om monosakkarider for det første. Og der er for eksempel glukose og fruktose. Og de består af enkelte saccharidmolekyler. Og disse monosakkarider, de forekommer i søde frugter og bær og sådan noget. Ja. Og der er to former for glukosemolekyler. Det er alfa og beta. Og alfa-glukosemolekylerne, det er muligt for kroppen at spalte, hvorimod at beta, det kan ikke spaltes. Det kommer bare ud, ligesom majs og sådan noget i afføring. Ja. Ja. Og så er der disakkarider, og det er altså sukrose, tror jeg det udtales. Ja, og det er bare almindelig sukker. Og det består af to monosakkarider. Og det findes i sukkerrør og sukkerroer. Altså sukrose består sådan set af et glukosemolekyle og et fruktosemolekyle. Ja. Og så er der polysakkarider, og det er stivelse. Og det er opbygget af flere tusinde alfa-molekyler. Ja, og det findes for eksempel i kartofler og korn og brød og pasta og sådan noget, ja. Ja, så jeg har fundet frem til, at et monosakkarid, det består af en sukkermolekyle, og disakkarider, det består af to sukkermolekyler, og polysakkarider, det består altså af flere sukkermolekyler, altså 3 eller flere, kan man sige. Og disakkarider og polysakkarider, de skal spaltes til monosakkarider, før de optages gennem tarmen. Ja, det er meget vigtigt. Ja, og vores brug af dem. Vi bruger kulhydraterne som en energikilde. For hvis vi ikke indtog nogle kulhydrater, så ville vi ikke kunne fungere, fordi kulhydraterne, de bidrager som næringsstof til musklerne og til hjernen. Og når vi ikke er aktive, så forbrænder vi altså ikke særlig mange kulhydrater i forhold til, hvis vi er aktive. Det er meget logisk. Og derfor kan det være en fordel at skære ned for kulhydraterne, hvis du er meget inaktiv, da de laves i kroppen som fedtstoffer, når det ikke bliver forbrændt. Så bliver man sådan lidt tyk og får ølmave og sådan. Det er ikke så lækkert. Nej. Og så kommer, hvad er fedtstoffer? Så vil jeg snakke lidt om fedt. Det overordnede betegnelse for fedtstoffer, det er lipider. Og det vi kigger på, det er jo kun en triglycerid. Og så kan se her, lige her, så ligner lidt et E. Og det består af glycerol og fedtsyre 1, 2 og 3. Så man kan se herovre en lidt større udgave af den. Ja. Det er sådan en typisk opbygning af et triglycerid. Og når vi nedbryder triglyceridkommen, så cutter vi fedtsyrene fra glycerol. Det vil sige, at vi cutter her og her og her. Ja. Og ud af det så får vi enten mættet, monomættet eller umættet fedt. Og mættet fedtsyre, det har 0 dobbeltbindinger.
og er for eksempel i mælkeprodukter og kød. Og en monoudmættet, det her, har kun én dobbeltbinding og findes i olivenolie og avocado og kylling og sådan noget. Dobbeltbinding, den er her. Og polyudmættet, den har polyumættet fedtsyre, den har 2 eller flere dobbeltbindinger, og det findes for eksempel i frityrefedt og margarine og sådan noget. Ja. Og opbygning, altså fedtstoffer, det er også hovedsageligt opbygget af carbon og hydrogen og oxygen. Ja. Og fedtstofferne, det indeholder meget energi, og det skal blandt andet bruges til oplagring i kroppen. Og fedtstoffer har udover at være vigtige fundamentale energigivende stoffer til kroppen, så har den også en anden vigtig funktion. Det er nemlig at danne cellemembraner. Ja. Altså, vores føde er vores energikilde. Glukose og fedtholdig mad er vigtigt i vores system, da det er vores cellers brændstof, kan man sige. Ja. Og så vil jeg snakke lidt om enzymerne også. Og det gør rede for enzymerne med fokus på deres rolle i fordøjelsen og opbygningen og deres funktion af vores mad. Og så skal jeg forklare, hvorfor temperaturen kan påvirke enzymernes aktivitet. I vores krop består der, altså i vores krop ikke består, er der tusindvis af enzymer, der hjælper vores krop til at optage den føde, vi indtager hurtigere. Og det gør det ved, at den katalyserer nogle af de biologiske eller biokemiske processer. Altså den får dem til at gå hurtigere, altså accelererer, hvis man kan kalde det. Det vil sige, at den hjælper med at få processerne i kroppen til at gå hurtigere. Og enzymerne, de klipper bindinger over for at gøre det lettere for kroppen at optage næringsstofferne i det mad, vi spiser. Og de stoffer, som enzymerne skal omdanne eller klippe mindre stykker, kan man sige, kalder man for substrater. Ja, kan man sige her. Og det kommer ud af processen, når enzymerne spalter substratet, kalder man for et produkt. Så der er substratet og spaltningsstedet og et produkt her. Og de forskellige enzymer, de arbejder altså bedst under forskellige temperaturer. Og derfor er det så vigtigt, at vores krop er varm, men ikke for varm. Fordi at enzymer, de arbejder bedst omkring en 30-37 grader. Fordi at hvis det bliver varmere, så dør enzymerne, for de kan ikke arbejde i særlig varme områder. Og derfor er det farligt, hvis vi har feber, fordi at vi kan risikere, at vores enzymer dør langsomt på grund af vores varme. Og så kan vi også risikere at dø, og det er lidt trist. Og så er nogle af de forsøg, vi har lavet med fedt. Og så kan jeg forklare, hvordan vi undersøgte, hvilke biologiske elementer, der fremmer fordøjelsen af fedtstof, og de resultater, vi nåede, og så skal redegøre resultatbehandling, og så skulle vurdere det opnåede resultat. Og de elementer, som fremhæver fordøjelsen, er gallesalte, som spalter fedtet, og plankreatinopløsning. Men de fungerer ikke så godt alene, så der skal være begge ting, for at det kan virke. Og der er 3 reagensglas. Vi kan se her. 1, 2, 3. Og alle har fløde i, men det første reagensglas fra venstre af, har kun gallesalt i. Og det andet i midten, der er både pankreatinopløsning og gallesalt i. Og tredje glas, der var der kun pankreatinopløsning i. Og derefter så tilførte vi noget pH-indikator for at se surhedsgraden i vores opløsning, og så puttede vi det i varmt vand i ca. 35 grader, da vi lærte lige før, at enzymerne de arbejder ikke så godt ved høje temperaturer, da de ødelægges og dør. Ja. Så 35 grader er en god temperatur for enzymerne at arbejde i, fordi det er cirka vores kropstemperatur, vi har. Og efter reagensglasen havde sat i det 35 grader varme vand, så skiftede glas 2 og 3 farve. Og det skyldes, at fedtstoffer, som er i fløden, bliver spaltet til henholdsvis glycerol og fedtsyre, som vi lærte lige før os. Og fedtsyren, det er en syre, eller laktosen, som
er en syrebaseindikator. Det reagerer derfor ved at skifte farve. Og dette farveskift, det sker altså kun i glas 2 og 3. Og det sker fordi, at disse er det eneste glas med præenkantin i. Og præenkantin, det er en lipase, altså et enzym, som kan nedbryde fedtstoffer. Ja. Og gallen, som også er tilsat, vil nedbryde fedtstofferne i mindre dråber fedt, så det er nemmere for pankreatinen at nedbryde fedtstoffet. Og det ses med forsøget ved glas 2 og 3, eller ved glas 2, hvor det er tilsat galle, og det skifter hurtigere farve end glas 3, hvor der ikke er tilsat noget galle. Så reaktionens rækkefølge, altså fra størst til mindst, det er glas 2, glas 1, glas 3. Og pankreatinopløsningen, den reagerer altså bedst, når der er gallesalte, som spalter fedtmolekylerne, fordi de arbejder godt sammen, kan man sige. Og så det sidste forsøg, og det var med spyt. Og så kunne jeg forklare, hvordan man kan undersøge spyt indflydelse på fordøjelsen af stivelse. Og det er, at spyt det indeholder enzymer, som kan spalte stivelse, og som hedder spytamylase, og det spalter det til simple sukkerarter. Og til dette brugte vi 6 reagensglas, noget stivelse, noget spyt og noget JJK-indikator, som er en stivelsesindikator. Og JJK står for jod-kalium, som er en opløsning, der kan bruges til at påvise stivelse. Og stoffet går i forbindelse med amylosen i stivelsen, og så danner det en mørkeblå farve, som vi kan se. Og da vi satte de 6 reagensglas på række og tog noget stivelse og noget spyt, så blandede vi det hele sammen i reagensglasene. Og derfor så tilføjede vi noget JJK-indikator med 1 minuts mellemrum, altså i reagensglasene, så det var 0, 1 minut, 2 minutter, 3 minutter, 4 minutter og 5 minutter. Ja. Og så resultatet blev altså fra glas 0, kan man så sige, til glas 6. Det er, at der blev en farveforandring. Altså farven gik fra mørkeblå, som I kan se her, til lilla. Og på baggrund af det kan man så resultere i, eller konkludere, at spaltningen af vores mad allerede starter i munden. Altså spyttet hjælper med at spalte stivelsen på vej ned i maven, og så ned i maven også, fordi spyttet ligesom kommer med. Så ja, det var det, jeg havde. Så vi kan vel sige, at enzymer, det er ret vigtigt for os, hvis vi gerne vil overleve. Så ja, det var det, jeg havde. Jeg håber, det var okay. Hej hej.